Det var en fredelig dag i betjent Tastums distrikt, da en uventet gæst pludselig dukkede op. Heldigvis havde en overvågen civil set den skumle legetøjstyv. Det er hovedstationen, hovedstationen Frederikssund politi. Har vi forbindelse med betjent Tastum? Skifter. Det er betjent Tastum. Ja, skifter. Betjent Tastum, det lyder godt, og vi har netop fået at vide, fordi der er mange, der har ringet ind og sagt, at der er lidt en tjuv ind igennem et vindue nede på Skovvej nummer 24A, Skovvej 24 Alfa. Ja, ja, jeg er på vej. Er jeg anholdt? Ja. Du er anholdt i 14 dage. Kom, hvis du ikke går, så bliver du skudt. Legetøjstyven fik 14 dage på vand og brød i skyggen. Og roen var genoprettet ved Buresø, takket være betjent Tastum.